podcast. Hej alle sammen, og velkommen tilbage til DanishTube-kastet. I dag tager vi en tour på kultur, og jeg skal nemlig kaste glans over min ven, veninde, kammerat, Cherlyn. Hey everyone, welcome back to the DanishTube-cast. I always get that wrong. Today we're taking a trip around culture. Today I'm gonna throw the spotlight on my friend, my kammerat, that's the right word, Cherlyn. Hey Cherlyn, velkommen. Hej Liam, tak fordi jeg må være med. Selvfølgelig. Er det længe siden? Det virker som om, at det er længe siden. Is it been a while? It seems like it has. Det har været 100 år siden. Det føles i hvert fald som 100 år siden. Jeg har taget lidt ferie, 3 uger, og så lidt mere, ikke? Men det har været dejligt med lidt afslapning. Yes, it feels like a long time. It's only been about 3 weeks, but we were so full on. But you've had a vacation, and it's been nice to relax. Sådan. Totally. Hvad har du lavet? Okay, så min kæreste Konrad, han er jo lige startet i et nyt arbejde. Så derfor så havde han ikke ferie. Så det har været mig og min datter, som har været ude på forskellige legepladser. Så jeg har decideret googlet forskellige legepladser i København, sådan så vi kan prøve nogle forskellige og nogle nye nogen. Så det har været rigtig hyggeligt. Og altså selvfølgelig vil jeg gerne til udlandet og rejse, men der er noget dejligt ved ligesom at tage den med ro. Jeg forstår dig. Det lyder meget hyggeligt. Mm-hmm. So your boyfriend started a new job. So you've been on vacation or holiday, but you've been with your daughter in the playgrounds in Copenhagen, and you actually Googled to find all the best playgrounds. Go steal. Exactly, yeah. Yeah. Jeg kan anbefale, hvis der er nogen med børn, så skydebanens legeplads lige ved Istegade. Den var rigtig hyggelig, fordi der var soppebassin. Mm-hmm. Nice. Ja. Jeg tror ikke, jeg har været der. Skydebanens legeplads. Jeg tror, det er det, den hedder. Men det hedder noget med skydebane. Men i hvert fald ved Istegade. Nice. Den gode gade. Yes. Jeg elsker faktisk Istegade. Det er sådan, der er så meget liv, og der popper hele tiden nogle nye butikker op, og nogle nye caféer. Så det er altid dejligt, når jeg kommer tilbage ind til byen, fordi nu bor jeg jo i Rødovre. Og før boede jeg i Sydhavnen. Så det er rigtig dejligt at komme ind igen og mærke pulsen. Okay, so you used to live in Sydhavn, now you live in Rødovre. So it's nice, if you guys are listening, if you don't know Istegade, it's the place where it all happens. Oh my god, there's a lot to see when you walk down Istegade. Your eyes are going from left to right. Wow! And you said, I love what you said actually, you said at mærke pulsen, ikke? To feel the pulse. To feel the pulse, or how would you say it in English, to feel the beat? Feel the beat, yeah. Feel the pulse, yeah. Men at mærke pulsen. At mærke pulsen. Hvad mener du, når du ser det? Altså, nu er jeg jo ikke inden for, jeg er ikke læge, men du ved, ligesom når der er en, der måske skal genoplives, så før man begynder genoplivning, eller hvad hedder det, før man begynder at lave CPR, så skal man jo tjekke pulsen. Mm. Så ligesom, det er ligesom en måde at sige, at man mærker efter. Aha, okay. Yeah. So before someone is revived, you have to check their pulse, of course. And then this expression is like, when you try to feel the vibe of a place, you just walk down, for example, Istegade, you're like, what's going on here? What's on? This place feels a bit cool. Yeah, actually. Altså sådan, jeg har aldrig tænkt over selve sætningen, men den er sgu meget god. Altså, jeg kan godt lide den. Ja. Det kan jeg også. Ja. Og det er faktisk perfekt, fordi jeg synes, Istegade, det er en meget kulturel gade, hvis man kunne sige det sådan, og vi skal nemlig snakke om kultur. Yay! Hvad tænker du på, når du hører ordet kultur? Hvad er kultur egentlig? Kultur, ja, det er
Det er et godt spørgsmål. Altså, jeg ved ikke, om jeg har et perfekt svar, men kultur har jo noget at gøre med, hvor du er vokset op henne, og de normer og traditioner, som man har. Og jeg har jo på en måde to kulturer. fordi at min mor er fra Filippinerne, og jeg selv født og opvokset i Danmark. Min far er dansker. Så derfor så har jeg noget filippinsk kultur i mig, og jeg har også det danske. Så ja. Helt sikkert. So culture is about, well, it has something to do with, that was also a really nice way you said it, det har noget at gøre med, something to do with, where you grew up, and the traditions you have, and you personally have two cultures, which is awesome. You were, no, your family are from the Philippines, your mother, and but you were born and raised in Denmark. Nice. So traditioner, det var et godt ord. Traditions was a good word. Hvad for nogle andre ord tænker du måske på, når du hører ordet kultur? Det jeg kommer i tanke om, det kan være, at der også kan opstå misforståelser. Fordi for eksempel i filippinsk kultur, der skal man helst ikke spise alt maden. Hvis du bliver serveret en middag, så er det kutyme, at man efterlader lidt af maden tilbage. Fordi hvis man spiser det hele, så indikerer man, at der ikke var nok til alle. Så derfor, ja, så det, altså, så det gør man for eksempel på Filippinerne, hvor at i Danmark, der skal du bare spise det hele op. Ja, ja. Altså, og hvis du ikke gør det, så tænker man, hvad er det galt med dig? Hvorfor spiser du ikke? Præcis, og også hvis man har børn, hvis de ikke spiser op, så er det, så kan man godt blive sådan, jamen ellers så, ja, det ved jeg ikke. Man siger jo til børn sådan, spis min gris, i morgen skal du slagtes, så man vil virkelig gerne have, at børn skal spise mad op, eller spise færdig i Danmark. Hvad var den sidste ting, du sagde? Spis en gris, i morgen skal den slagtes, var det det? Man siger, spis min gris. Ah, okay. Yeah. So, go on and eat my little pig. Eller sådan, spis min gris. Man siger faktisk ikke lille, men spis min gris, i morgen skal du slagtes. Ah. Ja, det lyder meget makabert, men det skal lyde sødt. Okay. Selvom det lyder makabert. Eat my pig, tomorrow you're gonna be butchered. Ja, yeah, exactly. Hvad betyder præcis det? Ja, hvis jeg skal være ærlig, jeg ved ikke, hvad meningen er med det, men altså, det betyder jo, at kom nu, du skal spise, spis nu lidt mere. Og det, fordi det rimer, så tror jeg måske, det er mere sådan motiverende. Okay, so I asked you what other words you think of when I ask about culture, and you said misunderstanding, which is really interesting. Caught me totally off guard. And you said because in the Philippines, it's not custom to eat all of the food that you get served. You have to leave a little bit, because otherwise it's kind of you are insinuating that there wasn't enough for everyone, is what you said, I think, right? Exactly. Whereas in Denmark, people just like woof the food down. And if you don't eat it, then there's a problem. Like, hey, what's going on? Do you have a problem or something? And then this expression you said, spis min gris, i morgen skal du slagtes. I understand it as like, eat the pig because tomorrow you're going to be butchered. As in like, we're fattening you up. Yes, exactly. Well, that's what it means. Det betyder, at du skal blive fed til i morgen, ikke? Yeah. Men det var noget, min far altid sagde til mig. Så Sjovt. Ja. Jeg har aldrig hørt det før, så den tager jeg med. Ja, det er godt. Jeg er glad tak for. Tak for det. så lærte jeg også noget. Det gør man jo hver dag, så det er jo fantastisk, at man hele tiden kan lære noget nyt. Okay, hvad var det, du lærte mig? Du lærte mig også noget sjovt en gang. Noget med, kan du huske den der situation, hvor man skulle tisse? Ukristeligt. Ja, ukristeligt. Jeg skal tisse ukristeligt meget. Ja, og det har jeg
Ærligt, jeg har aldrig hørt nogen sige det, men Ja, men I det like sker it. jo. Ja. Det sker også for mig på engelsk nogle gange, så siger nogen noget til mig, og jeg har aldrig hørt det før. Så skal jeg slå det op. Det er derfor, jeg synes, sprog er så smukt, fordi man bliver aldrig færdig med at lære. Præcis. Man kan blive ved. Language is so beautiful, because you never stop learning. You just keep going, you always learn something new. Og det er noget, jeg tit ser til danske elever, fordi de tror måske, at de skal vide alt, og de får lidt ondt af det selv. Åh, jeg er så dum. Det har jeg hørt under nogle af mine lektioner. Jeg føler mig dum. Du er ikke dum. Altså, du kan blive ved og ved og ved med at lære. Så tag det roligt. Det er som om, at der er uendeligt mange ord, som man kan jo ikke... Altså, man bliver jo aldrig færdig. Og så synes jeg også, det sjove, hvis man skal kigge på det sjove ved sproget, det er, at du faktisk har mulighed for at snakke dig ud af det ved at være kreativ og improvisere. Jeg prøver at lære polsk. Oh, God bless me. Det er svært. men for eksempel, nogle gange, når jeg så skal sige noget på polsk, så kan jeg ikke huske ordet, og så prøver jeg bare at sige, hvad var det, jeg sagde? Så siger jeg bare, jeg er ikke det. For noget, som jeg måske skulle være, altså, ja, jeg kan ikke lige komme på et eksempel, men i hvert fald, altså siger jeg, det der er jeg ikke. Jeg tror, jeg forstår, hvad du prøver på at sige, og du har gjort det igen, du har også brugt et flot udtryk. Du sagde, snakke dig ud af det, at man snakker sig ud af noget. So you said, like, there's an endless amount of words, you never finish learning something. And for example, you often get this chance to, I don't know how to say it really, like, talk yourself out of it, as if, did you mean, like, to find another way to say something when you don't know how to say it? Det er egentlig det, jeg mener. Men at snakke sig ud af, det kan også godt være, hvis du bliver fanget i en, ja, måske i en løgn. Hvis du har gjort noget dårligt, så kan man også prøve at snakke sig ud af det. Så der er flere måder, det kan bruges på. Okay, if you get caught lying, you can try to talk your way out of it, you would say in English. I remember that, like, my mother saying something to me, like, hey, don't try and talk your way out of it now. You've already been revealed. Yeah. Okay, Liam. Yeah. Var du troublemaker? Var du ballademager? Jeg tror, jeg var meget, meget sød, da jeg var rigtig ung. Sådan 5, måske op til 10. Men da jeg blev teenager, puh, uha. Okay. Der skete det et eller andet med mig. Så det kan være, at du får den igen, når din søn også bliver ældre. Ja, det tror jeg. Ja. Karma. Karma, præcis. Ja, den kommer og beder mig i røven. Ja. Okay, så du... jeg havde tænkt mig at spørge, om du er interesseret i andre kulturer. Men det er du selvfølgelig. Helt sikkert. Jeg elsker at lære... hvad andre folk gør. Hvad gør I til påske, og hvad gør I til jul? Og ja... Er I gode til at sige, altså, jeg elsker dig, eller er I mere sådan distanceret? For eksempel i nogle asiatiske kulturer, eller måske, det lyder som en generalisering, men at sige, jeg elsker dig, det er måske ikke lige så ofte, at man siger det, men man viser det ved, at man for eksempel tilbereder mad, eller man gør nogle ting for hinanden. Så for eksempel, så kan ens mor komme og sige, har du fået noget at spise? Har du husket at gøre det her? Så det er deres måde at vise omsorg på. Ja. Ja. Og her kommer vi lidt ind på noget, jeg snakkede om i sidste uge med min ven Nikolaj, hvor jeg snakkede om de 5 kærlighedssprog. Har du hørt om dem? Ja. Jeg kan bare ikke finde ud af at sige dem på dansk. Nej, vi må sige den på engelsk. Men jeg tror bare, det er lidt det. Hvad er du mere til? Er du mere til ord, eller er du mere til service, eller hvad er det, tænker du? Jeg tror, jeg er mest til
kvalitetstid sammen. Mm-hmm. Yeah. Og så er jeg også til altså physical touch, så at kærtegn og berøring. Og jeg har lagt mærke til det nu, hvor jeg har en datter, fordi at hun ligesom, så nusser hun mig lidt i håret, når hun snakker. Og så tænker jeg, eller jeg lægger mærke til, nå, det kan være, det er hendes kærlighedssprog. Ja. Og så tænker jeg måske, vi lidt har, altså hun har fået det fra mig, og fordi jeg ligesom gør det. Men ja, det ved jeg ikke. Er det noget, der sådan kan gives videre, eller er det helt individuelt? At man det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke, ja. Jeg tror måske, at man kan. Men det er helt sikkert noget om det, hvis hun gør det, fordi vi tit giver det, vi også vil have. Mm-hmm. Ja, og det er der, hvor der bliver skabt nogle problemer, fordi det kan være, at jeg er meget til fysisk kontakt, men det er du ikke. Ja. Yeah. Yeah. Okay, so you love to learn about what others do, like other cultures, like what they do at Easter, what they do at Christmas, if they say I love you, for example, in some Asian cultures, it's a generalization, of course, but one might not say I love you so much, and instead they make food for each other. And we started talking about these love languages, and you are more, quality time and physical contact. And you talked about your daughter, how she like sits with you, strokes your hair a little bit. So maybe she also likes the same. Yeah. Så du kender selvfølgelig til den filippinske kultur, den danske. Kender du også til nogle andre kulturer? Oh, det er et godt spørgsmål. Nu hvor du spørger, så altså, jeg har jo været i et år i Australien. Mm-hmm. Men jeg synes, deres kultur er ret lig med. Altså, jeg synes ikke, jeg kunne fornemme så stor en forskel mellem skandinavisk kultur og australsk kultur. Okay, interessant, ja. Selvom der er forskellige traditioner, men jeg synes, jeg mærker det mere, når jeg tænker på Asien. For der, altså, i dansk kultur er man meget ligeværdige. Mm-hmm. Og vi har janteloven, som siger, du skal ikke tro, du er bedre end nogen andre. Så alle er lige. Yes. Og jeg synes lidt, det matcher for eksempel kulturen i Australien. Jeg ved ikke, om der er, altså, jeg ved, de ikke har jantelov, men altså, alle har måske sådan equal opportunity, altså muligheder på samme vilkår, ikke? Yes. Ja. Okay, so you know, of course, the Philippine, is that how you say it? The Philippine culture? Filipino, yeah. Filipino culture, of course, and the Polish and Danish, and you lived for 1 year in Australia, but you couldn't really see a big difference between Danish and Australian and Scandinavian culture. They kind of resemble each other a little bit. You see a bigger difference when you think of Asian culture. Mm-hmm. And then you mentioned the law of Jante, Jante law one, in Denmark, where basically... I think the first line of it, of the law, is something like, you are no better than anyone else. Everybody is equal. You mentioned this word, livet. Equal. Yeah, everybody is equal. Så tror du så ikke, at det er sådan i Asien, måske i Kina eller i Japan? Jeg kan ikke rigtig snakke om kinesisk kultur eller japansk kultur, men for eksempel på Filippinerne, fordi at jeg har lidt lysere hud. Min far, han er dansk, så min hud er lidt lysere. Så er der mange gange, hvor at folk ligesom... Jeg kan næsten mærke det på den måde, de taler til mig sådan, ej, undskyld mig, og må jeg lige komme forbi? Og så er det som om, at jeg kan se på kropssproget, at de sådan lidt bøjer sig lidt. Og sådan, du ved, og jeg er jo... ikke perfekt til engelsk, men nogle af dem tør slet ikke at tale engelsk med mig, fordi at de ikke vil lave grammatiske fejl. Mm-hmm. Så der er ligesom den der
hvad ordet for det? Altså på engelsk, feeling a little bit inferior, mm-hmm. selvom der ikke er nogen grund til det. Men det er jo også fordi, at for eksempel på Filippinerne, der gør man noget, der gør man alt for ligesom at få en lysere hud. Man går ikke ud i solen, man har altid en paraply med. Man har noget tonic, som gør, at man afblejer huden, som jeg ikke tror er særlig sundt. Wow, okay. Ja, så alle modeller, de er ret lyse og har sådan fået glattet deres hår. Selvom mange filipiner faktisk har lidt kruset og krøllet hår, mm-hmm. så er det populære jo at have meget langt og glansfyldt hår. Mm-hmm. Og hvordan er det sammenlignet med danskere eller danskerne og deres hår for eksempel? Jamen, jeg synes faktisk i Danmark, at alle typer af mennesker er repræsenteret i mediebilledet. Du, altså for eksempel, du ser nogen med krøller, du ser altså afrokrøller for eksempel, du ser asiater, altså sådan også, du ved, vores nyhedsværter, de har alle sammen forskellige udseende. Mm. Jeg kan ikke huske, hvad de hedder, ikke, men sådan en, der ser tyrkisk ud, en, der, altså man behøver ikke at se på, altså man behøver ikke at se ud på en bestemt måde. Hmm. Okay. Jeg kan huske, jeg er langt fra sådan model, men jeg kan huske, at hver gang jeg var på Filippinerne, så ville folk altid sige, nej, hvor er du flot, og nej, du skal være Miss Universe, nej, du skal være model, og altså på sommerret, det skulle jeg jo ikke, vel, men ja. Hvorfor har du ikke flyttet dertil, så? Sådan har jeg det lidt i Argentina, fordi jeg er også sådan, jeg ser også lidt anderledes ud. Min hud er lysere end de fleste hernede, så ja, kunne du ikke lide det? Så du oplever det samme? Ja, det tror jeg, ja. Mm, mm. Ja. Jeg tror, jeg godt kunne lide det en gang imellem, men altså, det er heller ikke fedt, når der kun er fokus på dit udseende. Yes. Det er faktisk noget, jeg har tænkt på med min søn, fordi vi går ned ad gaden, og så alle de gamle kvinder, de stopper, ej, hvor er han sød, prøv at se hans hår, og ja, det er også, ja, det er sødt, men det kom faktisk et tidspunkt, hvor jeg også tænkte, jamen, han er meget mere end bare det. Ja, præcis, man vil jo gerne anerkendes for mere end det ydre. Man kan jo blive anerkendt på mange andre måder, ikke? Mm-hmm. Så hvis det er det, der er fokus, så det kan, altså for eksempel, det kan være irriterende, hvis der så er dage, hvor at for eksempel jeg har bumser, og folk sådan, nej, hvor er du flot, og så kommer jeg ud, og så har jeg ikke lavet mit hår, eller sat mit hår, og jeg har bumser. Altså. Ja, og og jeg boede faktisk også i Filippinerne i sådan 9 måneder, fordi jeg tænkte, nu skal jeg rigtig tilbage og lære rødderne at kende. Og der var nogle gange, at jeg følte, at jeg blev overbeglået. Mm-hmm. Altså folk, de kunne næsten ikke lade være med at kigge. Så der var en gang, hvor jeg tog kasket på, jeg tog solbriller på, og så sagde min veninde sådan, ej, sure, du ved godt, du får mere opmærksomhed, når du gør det der, når du har solbriller på, og du har kasket på, fordi folk lægger mere mærke til dig, når du prøver at gemme dig selv, ikke? Ja, måske, ja. Og tror, at du er en eller anden. Så var jeg sådan, okay, men what to do? Hvad med det? Er det en skuespiller, eller hvad? Ja. Ja, og ja, jeg var rigtig cowboy. Okay. Ja, nej, men forstår mig ret, jeg gad ikke tage taxa, selvom det er billigt. Nej, mm-hmm. Jeg vil gerne på offentlig transport, tage bussen, mm-hmm. tage jeepneys, du ved, når man skal have en jeepney på Filippinerne, så skal man stille sig ud ved kanten, og så skal man bare vifte med armen, så stopper den foran dig, ikke? Jo. Ja. Så. Jo. Jo, der er noget særligt om det, at tage bussen i stedet for en taxa. Ja. Det kan jeg også godt lide. Kan du også godt lide det? Ja, det kan jeg godt, ja.
Det er ikke altid, jeg gør det, men jeg synes, det ved jeg ikke, der er en helt anden energi, end bare at sidde i en taxa. Jeg skal lige prøve at opsummere, fordi vi snakker om mange ting lige der. Ja. Du snakkede, på engelsk, you talked about, in the Philippines, you felt a little bit, what can I say, overlying for det? Nej. Altså, det var ikke så meget om mig, men at de kunne føle sig inferior, og nu kan jeg ikke lige huske det danske ord. Underlying, det var det, du sagde, ikke? Ja. Er det ikke underlying? Jo. Okay, so it was as if, like, in the Philippines, you talked about your skin, how it's a little bit lighter because you have this this blend from your mother and your father. So when you're in the Philippines, people seem to be, like, over-polite to you, almost like, I don't know, honoring you in some way, like being over-polite and not daring to also use their English. They also do a lot of crazy things to make their skin lighter, like they don't go out in the sun, they use umbrellas. You said something about a tonic. They bleach their skin. Was that what you said? Or yes, the hair. Yes. They bleach and their also hair. The hair. Not bleaching the hair, but straightening the hair. Ah, yeah, that was it. They straighten the hair. They bleach the skin. At least some of the models do. Whereas in Denmark, there's kind of, you feel like all types of people are represented. So if you have Afro curls, if you're Asian, and you also mentioned the news reporters, how they all seem to have different appearances. Mm-hmm. But when you were there, everybody was like saying, wow, you're so pretty, you should be a model. And don't forget Miss Universe. Oh yeah, you should be Miss Universe. and then we talked a bit about how, yeah, that's nice. And I also experienced it down in Argentina a little bit with my son, especially. People are always stopping us and like just calling him pretty and handsome and stuff. But I also start to think, well, you know, he's more than just that. I want him to be recognized for all his other qualities, the fact that he's a crazy crazy monster sometimes. That's what I always think to myself. I'm like, yeah, du vil ikke kom hjem til mig og se hvordan han er. Præcis. Yeah. We also talked a bit about taking the bus instead of a taxi because of you get this cultural sort of experience. Total. Og så er det jo også bare, altså, jeg synes, at alle fortjener at se en repræsentation af sig selv. Altså, på fjernsynet. Det synes jeg bare. Okay, ja. Yeah. Det synes jeg virkelig. Og jeg synes også, at for eksempel Disney har jo også fået gang i det der med, at der også er en Polynesian, Asian, altså, og Black, og altså, det kan jeg godt lide. Everyone deserves to be represented, for example, on TV. And Disney, det er faktisk noget, som det er lidt godt til at fejre de har, forskellige kulturer. De har i hvert fald oppet deres game. De er blevet lidt bedre, ikke? Nej, selvfølgelig ikke. Det har nok været dårligt til det på et tidspunkt. Ja. Altså når du tænker på, at så har der været Snehvide og Askepot og Den Lille Havfru, altså, og hvad hedder det, Skønheden og Udyret, ikke? Så er det jo, det er jo alle sammen hvide personer. Hvad for nogle personer siger du? Hvide personer. Ah, yes. Ja. Jeg skal lige huske deres navn. Cinderella. Snow White. Beauty and the Beast, yeah. Was there one more you said? No, doesn't matter. Basically, they're all white. Men det er jo klassikere. Classics, yeah. Yeah, det er det jo. Classics. Yeah. Vi holder lige en pause, så er vi tilbage om 1 minut. You're listening to the Danish Tube Cast, and this is my professional podcast voice. Do you like it? I have to make myself sound deeper when I talk like this. Yeah, I'm messing around with you. I hope you're enjoying this podcast episode with my friend Cherlyn. We met each other because she does awesome things with the Danish language,
Check her out on Instagram, Wanna Learn Danish, or on YouTube, Wanna Learn Danish. You can also get more out of your podcast experience by following links in the description to DanishTubeCaster's Lillebror, the DanishTubeCast's little brother. This is where I analyze the podcast episodes and go into a little bit more detail, focusing on common expressions, phrases, grammatical points, and pronunciation. You can also learn a lot more Danish by going to danishtube.com/DanishTube Plus, where you can subscribe for exclusive Danish content. Otherwise, you can find me on YouTube. The least you can do, share, like, comment, subscribe, and all that good social media, community, connectivity kind of stuff. Let's get back to the episode. Vi er tilbage. Vi er tilbage igen. Og jeg tænkte lidt på ordet kultiveret. Hvad synes du, det betyder? What does it mean to be cultured, if you're a cultured person? Kultiveret, betyder det cultured? Ja, gør det ikke det? Det kan godt være. Jeg har aldrig brugt det ord, men så har du lært mig noget. Okay. Jeg tænker, nogle gange, når jeg tænker kultiveret, så tænker jeg netop sådan nogen, der går op i kunst, eller altså sådan cultured på den måde. Yes. Men er det du mener? Ja, det jeg tænker okay. på, ja. Det er ja. Det, du... Okay. Oh, cultured, kultiveret. Og jeg vil sige, jeg er ikke kultiveret i den klassiske forstand med at tage på museum og lytte til klassisk musik. Okay, ja. Yeah. Tværtimod, jeg er mere til at være helt nede på jorden. Mm-hmm. Altså, min kæreste, han er skater, eller has been skater. det var jeg også. Det var du også en ja. Skater? Ja. Ja, det var jeg. Så jeg kunne godt lide, at det er sådan, jeg ved ikke om ordet er, I don't know. Men der er også meget kultur om det. Den skatekultur, ikke? Ja, det i sig selv er jo en kultur, men sådan, hvor der må godt være lidt poppende farver, og det behøver ikke at være sådan noget, altså Van Gogh eller Monet-malerier. Tværtimod hjemme hos mig, så er det alt muligt forskelligt, med for mange farver måske. Okay, so you said like, you're not really into going to museums and classic music, that sort of thing. You're more down to earth, nede på jorden. And you mentioned your boyfriend is an ex-skater. There's also a lot of culture around that. Men betyder det så, at man skal tage på museum og lytte til klassisk musik for at være kultiveret, synes du? Eller er det bare en... Det er måske lidt en fordom, jeg har. Det er måske det, jeg tænker, at kultiveret burde være. Mm. At så er man lidt kultiveret, når man gør de der sådan lidt... Ja, de ting. So almost like a prejudice you have when you think yeah. of it. Ja, yeah, det er det. Yeah. Det er en fordom. Men så, altså, nu hvor jeg er blevet ældre, har jeg jo også nyt at tage på museum. Altså Louisiana Museum. Men jeg kan ikke være sådan en type, der kan stå foran et maleri og bare kigge. I lang, lang, lang tid. Nej, så overveje alle de ja. Forskellige elementer. Ja. Kan du vide, hvad han tænkte lige der? Præcis, og stroking, hvordan siger jeg? Stroking? Hvad snakker du om nu? Liam. Hedder det ikke det? Når man, when you paint, you... Yes, det er rigtigt. Am I wrong? Er det forkert? Nej, det er fuldstændig rigtigt. Det er bare mig. Jeg er en svin. Hvad kalder man den form for humor, Liam? Dirty humor, no? Dirty humor, dirty minded. Dirty minded humor, ja. Yeah. Okay, jeg har lige et spørgsmål til dig. Da jeg var på Filippinerne, der sagde de, oh, you're so green minded. Green minded, det har jeg aldrig hørt. Er det kun filipiner, der siger det? ja, vi... Altså, når du var lidt dirty-minded, eller hvad? Ja, det var, okay. Det var når jeg var green. Dirty-minded, så sagde de, you're a bit green-minded. Green? For mig er det mere blå. Hvis jeg skulle vælge en farve, så er det blå. Blå? Hvorfor det? Ja, jeg ved det ikke. Det er bare noget, man siger på engelsk. Noget, det er blue. Okay. Hvis det er lidt porno-agtigt, for eksempel. Måske har det noget at gøre med lysene, som man havde i butikkerne, eller
Men der vil jeg tænke rød. Også når man siger red light district. Det er you don't call it blue light district. Nej, vi aner ikke, hvad det er, vi snakker om nu. Nej, nu er vi gået af sporet. Yes. Hvad snakker vi om? Being down to earth, you got a bit older, and now you kind of enjoy going to the museum. And it's kind of a prejudice that the first thing you think about is museums and classic music. Men det er også lidt det, jeg tænker på, når jeg tænker på det her kultiveret. Men det er måske lidt pretentiøst, tænker jeg. Ja. Noget andet, jeg også tænker på, det er sådan noget dansk design og de rigtige møbler. Altså. Yes, design and furniture. Mm-hmm. Det er jo noget, jeg ikke går op i, men der kan godt, altså, der er nogen, der går op i, at det skal være designmøbler, ikke? Jo, helt sikkert. Jeg tænker, du nævnte, hvad var det, klassisk musik, men jeg tænker på musik sådan meget generelt, og også film. Nu tænker jeg på kultfilm, for eksempel. Mm-hmm. Hvad er det for noget? What is a cult movie? Oh, now you're putting me on the spot. Kultfilm. Jeg skal være ærlig og fortælle, at jeg ikke helt ved, hvad det betyder, men jeg tænker, at det er ligesom det, der er populært. Det er gået hen og blevet helt kult. Noget, som rigtig, rigtig mange har set. Og alle er ligesom hoppet på trenden om at se det her. Yeah. Så, altså Pulp Fiction, det er jo vel en kult film. Jo, det er en film måske med høj status. Yeah. Som rigtig mange har set. Ja, yeah. Men jeg ved faktisk ikke, om det er, om mange har set det, eller det er omvendt, måske i første omgang. Det ved jeg ikke. Jeg tænker på Midt om natten. Det er ikke en kult film, vil du ikke sige det? Midt om natten. Ja, med Kim Larsen. Er det en kult film? Måske i Danmark? Ja. I Danmark, ja, det er det, jeg tænkte. Ja. Jo, ja. Ja, jeg kan huske den fra da jeg var lille. Der kan jeg godt huske den. Jeg tænkte på Olsenbanden. Jamen, Olsenbanden. Det er jo, altså, det er jo også ret kult, tænker jeg. Men mig personligt, jeg har ikke været så fan af det. Okay. Altså, min kæreste har set Olsenbanden i Polen. Mm-hmm. så jo, altså, hvis Olsenbanden ligesom kan være populær i andre lande, så er det jo vildt fedt. Yes. det er det. Men nej, det er ikke lige mig. Så er jeg mere til nogle andre gamle danske film. Okay. Frøken Nitouche og Dirch Passer-filmen kan jeg bedre lide. Mm-hmm. Okay, nice. Mm-hmm. So we mentioned cult movies and what that kind of is. Maybe it's that it's a movie that's got this high status, and some examples in Denmark could be Midt om natten, Middle of the Night or During the Night by Kim Larsen, or that was by him, but he wrote the music and was involved in writing it, I think. And the Olsen Gang, which is kind of very cult, I think. You were not a fan of it, but it got popular in Poland, so if it can become popular in other countries, then there's something good about it. That's cool. For sure. Yeah. Jeg tror måske, at der er nogle elementer i de her film, ligesom sprog og måske også musikken. Jeg tænker for eksempel Midt om natten, det er en meget musikalsk film, og alle kender de der sange. Mm-hmm. Men for eksempel, når jeg tænker på Kim Larsen, jeg er ikke fan af ham decideret, men hans musik var meget ligesom til den almindelige borger. Altså det var virkelig hvordan kan man sige det, altså alle kunne lytte til Kim Larsen. Yes. Det var ikke sådan noget fint noget, det var virkelig altså med råt og ærligt. Yes. Næsten som om den var lavet til arbejderklasse. Ja, ja, præcis. Ja, yeah, the working class. The working class, og jeg ved godt, altså,
når jeg tænker på Kim Larsen, så kan jeg godt se lidt, okay, han er lidt ligesom min far. Min far var lige sådan. Altså, okay, kan sige, ja, men altså, du ved, working class, arbejderklassen, og kan sige en masse fæle ting, altså kan sige nogle rigtig skrækkelige ting, beskidt mund, men så alligevel, du ved, have hjertet på det rette sted, og være kærlig, ikke? Mm-hmm. Og altså, ja. Nice, I love that, ja. Yeah. Hjertet, det rette sted. The heart in the right place. It's almost as if, like, they say awful things, they have a dirty mouth, but their heart is in the right place, and they're full of love. And it reminds you of your dad. Kim Larsen is your dad, basically. Kim Larsen is my dad. Basically, yeah, well. Yeah, he reminds you. I know what you mean, though. Yeah, altså typemæssigt. Yeah. Okay, hvem vil din far være? Altså. Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvem han vil være. Men for eksempel, hvis jeg går forbi en arbejdsplads, når, hvad kalder man det, hvor de laver konstruktion. Construction, ja. Hvad hedder det sådan noget? En byggeplads eller sådan noget. Byggeplads, måske. Præcis. Ja. Yes. Hvis jeg går forbi en byggeplads, den lugt minder okay. mig meget om min far. Fordi han gik altid meget op i at bygge ting. Okay. Og den der asfalt og alt det der. Wow, yeah. Okay. Yeah. Yeah. Var han håndværker, eller? Ja, det var han. Okay. Men det er lidt sjovt, fordi de gange, hvor min kæreste Konrad har været i byen, og han kommer hjem, normalt ryger han ikke. Men når han har været i byen, og han har drukket lidt alkohol, så kan han godt finde på at ryge. Og når han så kommer hjem, og jeg giver ham et kram, så er det som om, at der kommer minder op, altså sådan, hvor jeg bare kan ligesom lugte min far. Altså sådan lugtede min far. Han lugtede af cigaretter og øl. Så det er lidt sjovt, altså sådan, der går noget lugter af det. Så bliver jeg sådan helt, far, min far. Ja. Okay, fantastisk. Okay, so like your boyfriend goes out drinking, when he comes home smelling of cigarettes and beer, that smell reminds you of your father. Synes det er vidunderligt, hvordan det her lugter, de vækker nogle mindelser i os. Cherlyn, det har været fantastisk. Jeg kan mærke, at jeg vil så gerne snakke mere med dig. Tiden er desværre gået. Tiden er ikke gået, fordi tiden er uendelig. Men yeah. Vi skal også lave nogle andre ting i dag. Men jeg håber, at du vil komme igen og være med på podcasten. Helt sikkert. Jeg håber, at du vil invitere mig igen, fordi det er jo bare dejligt, at vi kan snakke sammen. Og ja. Ja, tusind tak. Velbekomme. Vi ses. Hej hej. Hej. Wow, that went really quickly. As I said, we ran out of time. Well, we didn't really run out of time because time is endless, but we ran out of time in a superficial sense that I had to go and give a Danish lesson. But don't worry, be sure to check back next week where I will continue my conversation with Cherlyn. We will continue talking a little bit about culture and language. Remember, you can subscribe to the Danish Tube's Little Brother for exclusive podcast episodes. You can also go over to danishtube.com/DanishTube Plus. Otherwise, you can find me on YouTube and Instagram for more Danish content. Mit navn Liam. Tak fordi I lyttede med. Vi ses i den næste episode. Hej hej.